jeg sikkert. Øst og vest er helt i ro, men de lurer på hinanden i kikkert. Hvis den ene får en bombe, skal den anden mindst af to. De kunne smadre menneskeheden tusind gange eller mere. Jeg synes en gang skulle være mere nok, så hvad for? Synes de også, der er noget at råre for? Buster Larsen sang Poul Henningsens huskevers i Rønne-revyen sommeren 1948. Mindre end et år efter havde Sovjetunionen prøvesprængt sin første atombombe. Naget af samvittighed og bekymring over kaprustningens destruktive udnyttelse af atomenergien, tog vores første civile ridder af elefanten, Niels Bohr, endelig ordet. I 1950 sendte han en appel til FN om en åben verden. Hovedtanken er, at den rivende udvikling af de tekniske hjælpemidler, som videnskaben har skabt, gør en tilpasning af nationernes forhold tvingende nødvendig for at undgå dødelige farer for civilisationen. Efter min overbevisning kan dette kun opnås på grundlag af fuld gensidig åbenhed angående oplysninger om alle sider af de enkelte nationers liv og teknisk udvikling, og oplyse og vejlede offentligheden. Men der skulle mere til at varme den danske folkesjæl i den kolde krig. Ude i sognene ønskede man tryghed og enkle løsninger. Den bedste løsning var en flugtløsning, så man kunne glemme alt det grimme. En ny generation kunne nu ty til Morten Korch. Han havde i mere end et halvt århundrede været storleverandør af virkelighedsflugt i landlig romanform. Nu, i den tid, vi mennesker nu lever, er der så meget angst, så meget, der truer, så meget, der gør os ondt. Men dog, trods alt, lever kærligheden endnu i vores hjerter. Jeg vil aldrig glemme min mors milde smil og hendes kære kønne øjne, som gik mig til hjerte. Kærligheden, den danske natur og mindet om mor. Dette milde fynske budskab fra Danmarks mest læste forfatter blev programmeret direkte til almuens hjerterødder. Jeg tror, hvor mørkt det indser ud, tror jeg, er i morgen, hvor vi så. Næsten samtidig med Atlantpaktens undertegnelse brød solen gennem skyerne over ASA-studierne i Lyngby. På jagt efter kassesucceser opdagede filmmagerne Henning Karmark, Lau Junior og Alice O. Friedrichs den nu 74-årige Korchs muligheder på det hvide lærred. Man startede med en af hans største romancellerter, De Røde Heste. Den 9. januar 1950 var der premiere i Odense, et nyt kapitel i dansk kulturhistorie. Hvad du sætter i sofaen, og de sætter dem der. Oh, tak. Her er jeg altså Corpus Delicti. Papirerne, jeg har bedt din far, om du måtte komme med. Du er jo hans universalarving. Nå, og de er klar til at skyde 50.000 kroner i gården. Ja, papirerne, som de gav far i Nyborg, har jeg gået igennem og fundet i orden. Så jeg er klar over, hvad jeg går ind til. Men synes de ikke, det er alt for stor en risiko, de løber? En vis risiko er der i hver ting. Hvis de skulle komme til at knive, tror du så, de kan skaffe lidt flere penge? Jeg har nogle få tusind kroner, men så har jeg jo mig selv og min tro på, at det nok skal komme til at gå. Det betyder vel også noget? Ja, det er næsten det vigtigste, ikke sandt, Bente? Jo. Som de ser her, Munk allerede skrevet under. Værsgo. Og så et godt råd. Vild os ud af klappen så hurtigt som muligt. 3 måneders gas, jo kost penge og et spark. Ja, det skal han få omgående. Ja, så er I jo faktisk kompagnoner. Ja. Man skulle vel ønske tillykke? Ja, lad os ønske hinanden tillykke. Ja. Han sover. Er det jer? Ja, far. Ja, det er i orden.
Har I været inde hos Frank? Ja, nu er det i orden og underskrevet. Værsgo. Oh. Huskelov. Ja, så fik de andre ikke gården. Det var i sidste øjeblik, men vi nåede det. I bliver nok fornuftigere end jeg. For jeg tror, der bliver et godt kompagniskab med jer to. Bare I nu også rigtig kunne finde hinanden. Altid være sammen. Og så måske så, endda... Så, far, du må ikke sige mere. Nu skal du prøve på at sove. Under vejret, så tapper jeg alle disse år. Lov mig, at de ikke vil svigte hende, Ole, vil de? Ja, det lover jeg. Må er han dog formelfængeret? Ja, det er nok rejsefeber. Jeg må hellere gå hen og hjælpe ham. Ja, ja. Hør, hvor er de dog nervøse, lille mand. Nu skal jeg hjælpe. Lad mig nu tage ved. Det må de ønske. Tag så, kom ud. Nej, uhatter, det er da dem, der skal ud. Ja, for Mikkel kan jo ikke komme ind, før de er kommet ud. Ja, det er da logisk. Hvad synes du om værelse, Mikkel? Jo! Værelse, det er der sgu det noget helt vejen. Med hvem? Åh, når her bare bliver muet ud, og der er det gennemtræk, så bliver jeg til at være igen, ikke? Ja, nu er jeg så kæphøje. Men min tid skal nok komme, og det skal blive en dyr historie, det der. Tang, jeg tror, han blev gal. Tove Maas og Poul Reichhardt skulle grueligt meget igennem, før de fik hinanden og gården. De røde heste blev set af 2,3 millioner mennesker i et land med 4,2 millioner indbyggere. Og så fulgte det gamle guld, bruden fra Dragstrup, den gamle mølle på Mols, Flintesønderne og så videre. Biografkøerne blev længere, og kirkebesøget skrumpede ind. Den stive danske folkekirke kunne slet ikke hamle op med det korkske solskins evangelium. Eller med de vækkelseskorstog, der fulgte i den kolde krigs kølvand. De tre største vækkelseskampagner kom fra Guds eget land og anvendte hårdslående markedsføringsmetoder. For overklassen var der moralsk oprustning, der her holder stævne på Kronborg. MO gjorde det onde identisk med verdenskommunismen og vandt mange medlemmer blandt den herskende klasse, blandt andet den konservative bannerfører Ole Bjørn Kraft. Se, moralsk oprustning er nu ikke antikommunistisk i den gængse forstand. Den er imod materialismen, hvor man møder dem, også når den søger at beherske afgørelserne i demokratierne. Men forvandlingen må begynde hos den enkelte, og den må have et moralsk grundlag at bygge på. Dette grundlag er de fire absolutter. Absolut ærlighed, absolut renhed, absolut uselviskhed og absolut kærlighed. At lytte til røsten i det indre. En anden amerikansk inspireret sekt, Jehovas vidner, tog sig kærligt af de lavere statuslag. Søgningen var i begyndelsen af 50'erne så overvældende, at offentlige svømmebassiner måtte tages i anvendelse som døbefonde. Her situationen i Østerbro svømmehal i København. Bademesterens oplag af badetøj slap hurtigt op. Herrerne måtte derfor lades ind i hold og iføre sig våde badebukser før dåben. Så skal man være stærk i troen. Størst opsigt vagte måske Billy Graham, den levende tandpasta-reklame. Han kom som ærkeenglen Gabriel med fly fra Minneapolis. En handelsrejsende for herren, der trådte ind i Folkekirkens højborg, Frue Kirke, med sit primitive og effektive baptistpræg. There are many of you that spend more time in the cinema than you do in church. I have many friends among the movie stars in Hollywood. Many of them are very miserable. Why?
They have fed their body, but they've starved their soul. The Bible says before our sins can be forgiven and before we can get to heaven, we have to humble ourselves. Man døbte ham Gabardine Englen, og på Grøntorvet hissede han 10.000 københavnere op. You spend more time reading the newspaper than you do the Bible. I tilbringer mere tid med at læse dagens aviser, end I bruger til at læse Guds ord. You spend more time in pleasure than you do in prayer. Du tilbringer mere tid i fornøjelsernes verden end i bøndens. When you read the Bible, you're reading God's message to man. Når du læser Bibelen, så læser du Guds budskab til mennesket. We have heard the tramp, tramp, tramp of the soldiers. Vi har hørt soldaternes trampen. Now it is time to listen to God. Nu er det tid for os at lytte til Gud. Korstoget gennem hovedstaden var sejrrigt. Mindre held havde Billy med kristne og husianerne. For her måtte han kæmpe med Holger Fællesanger, der samtidig var på plakaten ved et mere værstligt arrangement. Ham foretrak man i Smilets by. Det er måske for meget sagt, men ærligt talt, jeg tror, verden blev lidt mere stabil. Al den kævle strid, der findes her på denne jord, kunne sikkert klares med smil. Hvorfor går skinnes med hinanden dag for dag? Der er jo nok, som vi kan smile af, og nu søger vi med igen. Her dirigerer Holger den toldfri fidus på en af de populære spritbåde på Øresund. Millioner af forlystelsessyge danskere snød finansministeren og fik det eftertiden kaldte en kæp i øret. Øl var måske det, der dulmede bedst mod den kolde krig. Og her var Forum et endnu større udskænkningssted end de flydende værtshuse på sundet. Den rundtossede ovale cirkus fra 30'ernes depressionsår blev taget op igen fra 1952. Og det lykkedes atter at piske den ønskede københavnerstemning op og bilde et betalende publikum ind, at det havde noget med sport at gøre. Rytterne oksede 3-4.000 km rundt på bøgeparketten og fik pæne borgere til at forlade hjemmet i en uge. Der var selvbetjening og døgnservice, og inderkredsen var landets største værtshus. I Forum var det ikke cykelheltene på banen, men stamkunderne på lægterne, der tog de fleste omgange. Selv gennem Forums mure trængte lydene fra en blodig kamp. Den kolde krig blev i sommeren 1950 glohed, da det kinesisk støttede Nordkorea faldt ind i Sydkorea. USA besluttede straks at møde angrebet og fik FN's sikkerhedsråd til at stemple Nordkorea som angriber. En FN her med deltagelse af 15 stater, men domineret af Amerika, blev oprettet under general MacArthur. Danmark var pludselig parthaver i et grusomt ideologisk opgør på de såkaldt frie demokratiers side mod den såkaldte verdenskommunisme. Der var ikke to meninger om, at vores indsats kun kunne blive af humanitær art. På 2 måneder blev ØK's flagskib MS Jutlandia ombygget til et ultramoderne hospital i 5 afdelinger med plads til 300 patienter. Berømte kirurger opgav magelige professorater for at tage den hårde tørn i kahytter, ombygget til operationsstuer.
I januar 1951 overdrog kong Frederik og udenrigsminister Ole Bjørn Kraft kommandoen til ekspeditionschefen, kommandør Kai Hammerich. Et hvidt skib, der sendtes i krig under tre flag. Dannebrog, Røde Korsflaget og FN's blå banner. Et bevægende syn, men en forbandet mission. Efter en sejlads den halve jord rundt, nåede Jutlandia krigszonen. Alvorlige problemer skulle takles. Det værste var at bringe hårdt sårede soldater fra fronten til ventende chalupper ved kysten, videre ud til Jutlandia og endelig op over den høje skibsside. Mange forblødte under den besværlige transport. En dag, da det danske skib fik besøg af højtstående amerikanske officerer, spurgte ekspeditionschefen uskyldigt om, hvorfor krigsskibene var forsynet med helikopterdæk, men ikke hospitalskibene. Ideen begrebet. Jutlandia fik tilrikket helikopterdæk, og snart kunne alle hospitalskibe modtage patienter fra luften. Med Jutlandia placeret umiddelbart ud for frontlinjen, fungerede den nye helikoptertjeneste. En patient kunne ligge på operationsbordet en halv time efter, han var blevet såret. På endnu et punkt måtte amerikanerne bøje sig for Jutlandia. Ledelse og læger krævede ret til også at behandle krigens civile ofre, i første række børnene. Hospitalskibet klarede 10.000 operationer på tre år. De påmønstrede mærkede krigens meningsløshed. 4 millioner døde, og Korea delt som før. Jutlandia var ikke ene om at hævde dansk sømandskab. Det skal vi se to helt andre eksempler på. Her er en videnskabelig Noras ark. Det havbiologiske fartøj Galatea, der i juli 1951 nåede Filippinergraven i det østlige Stillehav, tæt ved ækvator, det dybeste sted af det største hul i jorden. Spørgsmålet er enkelt. Kan der eksistere liv i mere end 10.000 meters dybde under tryk på mere end 1.000 atmosfærer? Svaret er ganske kompliceret. For hidtil er intet trål noget dybere end 8.000 meter. Nu et giganttrål i gang. Og her følger gådens løsning i informationschefen Håkon Milkes sagastil. I den spinkle tråd hang ikke alene trålet, men hele ekspeditionens skæbne. 10 års beregninger skulle stå deres prøve. 6 timer ville det tage, inden det nåede bunden. 2 timer skulle det slæbe efter skibet, og 6 timer ville det være om at blive halet indenbords igen. 14 timer i alt. Fejeren løb ud. Ville den holde? Havde beregningerne været rigtige? Der blev ikke talt mad på agterdækket. Der var spænding på. Vejret var stadig helt ideelt. Og så viste spillets tæller 12.262 meter. Alt, hvad Galatea havde af stålvejer, var ude. I 2 timer skulle trålet nu slæbe, hvis det var i bund. Mandskabet søgte mod køjerne, men det knækkede med at sove. 14 timer en lang tid at leve i uvished. Så satte spillet sig langsomt i bevægelse igen. Vejeren begyndte at vikle sig tilbage på den store trumle. Det rystede hele skibet.
Man begyndte at samles på agterdækket. Ventetiden var næsten uudholdelig. Men så dukkede der pludselig en skygge op af det blå vand. Det var trålet. Det var helt. Men havde det været nede? Og havde det fisket noget? Rammen brød overfladen. Der var mudder på kanten. Det havde været i bund. Men var der noget i det? Varsomt blev skraberen båret over dækket. Og tømt. Der var noget, men det var en sten. En ganske almindelig sten. Skuffelsen bredte sig over hele dækket. Men så var der pludselig en af de unge zoologer, der pegede på en lille grå knold, der sad på stenen. Og der var den, en søanemone. Ikke meget at se på, men det var den, der førte beviset for, at liv kan eksistere, selv under de frygteligste forhold og det forfærdeligste tryk. Telegrafen sendte triumfmeldingen jorden rundt. Den lille grå tingest kom på forsiden af alverdens store aviser. Alle var imponerede over forskningsresultaterne, undtagen Folketingets finansudvalg. Formanden Jensen Broby ville grummenødig ofre borgernes penge på søanemoner. Ved juletid 1951 fik en hidtil upåagtet sømand verden til at glemme alt om hospitalskibe og marinebiologer. Og så var han ikke engang rigtig dansk, og hans skib ikke heller. Kurt Carlsen var godt nok gartnersøn fra Hillerød. Han stak til søs, giftede sig med en pige fra Blåvand og var under 2. verdenskrig allieret konvojleder på Atlanten. Han blev amerikansk statsborger og var i 1951 37 år og kaptajn på handelsskibet Flying Enterprise, bound for Baltimore med 9 passagerer, 40 besætningsmedlemmer og en last af blandet stykgods. Juledag løber skibet ind i en brandstorm. En uge senere har massemedierne vejret årtiets nytårshistorie. I 6 kolde dage og nætter har den danskfødte kaptajn holdt ud på sit dødsmærkede skib, som driver hjælpeløst frem i Atlanterhavet. Hele besætningen og nogle få passagerer blev reddet for en uge siden, men kaptajn Carlsen nægtede at forlade sit 6.700 ton store skib, før det er sikkert i havn. Et engelsk blad giver Carlsen tilnavnet Skipper Ensom. Amerikanske og danske redaktioner kappes om at hylde deres landsmand. Stålbåndsoptagerne er opfundet, så Carlsens stemme over radiotelefonen kan kolporteres til millioner af lyttere. The ship cracked right across the deck house and down the sides. And we lashed that together with wire lashings. But you realize that we masters, we are being entrusted with many million dollars worth of ship and cargo, and not less that that's a responsibility that we cannot let go away. We must live up to it. Lykkes det Carlsen, vil han have sparet et millionbeløb for sit rederi og deres forsikringsselskab. Er der en hemmelig atomladning i lasten, spørger en amerikansk avis. En stor engelsk bjergningsdamper har siden i går arbejdet med at få en line over til Flying Enterprise. Sådan får Carlsen mad, cigaretter og tørt tøj. Biografgængere i 50 lande får et glimt af Skipper Ensom ved reglingen. Men en pressefotograf kommer endnu tættere på og bliver miljøtemlinær på dette årets billede. Nyhedsforbrugerne fodres med lige dele frygt og håb. Enterprise er nu på slæb. Det lykkes en ung styrmand, Kenneth Dancy, at hoppe over på havaristen. Kaptajn Carlsen er ikke længere alene. And we're coming in now from over the bows towards
the wheelhouse to see if we can see Carlson and Dancy. Oh, what a horrible sight. Det er ikke gode nyheder, vi har fra Flying Enterprise. Slæbetorvet bristede i nat lidt efter midnat, og det har ikke været muligt at få forbindelsen genoprettet. Mens slagsiden vokser til 80 grader, og kampen er blevet en dødskamp, opbygger nyhedsformidlerne et globalt massehysteri. Hele verdenspressen er samlet her. Alle de store filmselskaber. Radioerne har fjernsyn. De største blade har sendt deres dygtigste og mest smarte reportere hertil. I Amerika og Danmark ligger arbejdet næsten stille. Skoler suspenderer undervisningen, så elever kan lytte med. Oh, the weight of water dragging her down. Dragging her down. She looked to me then for a moment as though she was going. But she shook herself and came up just a few degrees. Den saltvandsprøjtende dokumentariske version er det klassiske drama om eneren i kamp med elementerne og tilsat dybe drifter, som Tom Christensen engang gav digterisk udtryk. Men min angst må forløses i længsel og i syner af rædsel og nød. Jeg har længtes mod skibskatastrofer og mod hærværk og pludselig død. 12. døgn. Den 10. januar 1952. Dramaet på havet er endt. Kaptajn Kurt Carlsen og styrmand Kenneth Dancy er reddet. Flying Enterprise er sunket. Vi spacerede simpelthen ud på skorstenen og kravlede derefter ned på ydersiden af skorstenen. Og da togbåden Turmoil gav signal til os, at han var nu var klar til at samle os op, sprang først Mr. Dancy. Og så snart jeg så, at han var klar at skibet, sprang jeg selv. Og vi svømmede så hånd i hånd over til skibet. Det dokumentariske søstykke, massemedierne havde iscenesat, krævede sin finale, søhelten in person. I just cannot find words enough to express my gratitude to all of you. Foruden kong Frederiks ridderkors modtog kaptajn Carlsen 27 ordener og medaljer fra lige så mange lande. Hans skibsreder gav ham kommandoen over Flying Enterprise 2. I deeply regret that I was not in a position to bring it back with me, but the odds were too heavy against us. De følgende måneder blev et forhindringsløb af modtagelser, æresbevisninger og hyldestaler. I København skulle man tilbage til Bertel Thorvaldsens hjemkomst for at opleve en varmere modtagelse af en værdig søn. Der blev skrevet Carlsen-bøger, lavet Carlsen-film og fabrikeret Carlsen-kasketter. Den virak, der ellers er reserveret statsoverhoveder og filmstjerner, blev tilstået Skipper Ensom. En sejrsparade ned ad New Yorks Broadway. Proportionsforvridning, pseudo-begivenhed, medieflip om individualisten, der ville ofre livet for de gamle værdier. Alle faldt for den skæve myte, også vi, med en generationsforsinkelse. Det var dog ikke skibsfarten, men luftfarten, der var tidens dominerende samtaleemne. Royal Air Force aerodynamiske helte samlede 100.000 af måbne tilskuere til flyvestævner. Her kunne man kigge på det, man aldrig selv havde prøvet at flyve. Alle propeller fortalte, at de lange rejser til lands og vands skulle udkonkurreres fra luften. Det danske luftfartsselskab havde erhvervet en rigtig skymaster, og skandinaviske kræfter var ved at samles om den vældige opgave,
at demokratisere trafikflyvningen. Scandinavian Airlines System blev den store undtagelse fra reglen om, at de nordiske brødre ikke kan samarbejde i praksis. Og det var ikke politikernes initiativ, men storfinansen, et frimureragtigt venskab mellem Sveriges bankmatador Marcus Wallenberg, Norges storskibsreder Thomas S. Falk og Danmarks brobygger Per Kampmann, ingeniørkoncernen Kampsaks Dynamo. Forudsætningen var der. Sverige havde flyene, en intakt og trimmet flåde, Norge piloterne, professionelle fra allieret krigstjeneste og Danmark lufthavnen Kastrup med den rigtige trafikstrategiske beliggenhed og moderniseret af Hitlers luftwaffe. Første fælles tiltag blev ruten over Atlanten, København, New York. Flyvetid 18 timer, pris retur 3.744 kroner, det samme som en kvindelig bryggeriarbejders årsløn i 1946. SAS flyver til Paris, til Tokyo, til Malmø, verdens billigste flyverute. Til Jylland og Bornholm, til USA, til 67 byer i 37 lande på 5 kontinent. Og SAS er verdenskendt for sin fine service. Vil det ikke være rart med en snaps nu? To Aalborg akvavit. Jo, vi har også Aalborg med på natparitoren. Det var dog et godt stykke nord for Aalborg, de største luftbårne bedrifter skulle udrettes. En arktisk opdagelsesfærd, der ikke stod tilbage for Andres, Amundsens og Knud Rasmussens. Opgaven til SAS lød: find en ny handelsvej mellem Skandinavien og den rige amerikanske vestkyst. Flyvetiden skal skæres ned med et døgn. Den store genvej gik over Grønland, Polarisen og Kanada. En ny vejrtjeneste måtte organiseres. Nye kort og nyt præcisionsgyro måtte konstrueres for at klare arktisk navigation. Selv med de nye DC-6B måtte der mellemlandinger til, og flyene måtte gears til at kunne starte i 40 kuldegrader. Termosoveposer, snesko og ordbøger på eskimoisk var med i nødudstyret. Efter 3 års slid kunne polarruten indvies i Kastrup den 15. november 1954. Ja, så bringer vi en reportage fra åbningen af den store nye luftrute fra København over Sønder Strømfjord i Grønland og Winnipeg i Canada til Los Angeles i Californien. For en halv snit minutter siden, så kom arveprins Knud, prins Axel, de tre statsministre, statsminister Hans Hedtoft, statsminister Tage Erlander af Sverige og statsminister Oscar Torp af Norge. Grønlænderinderne, der i deres smukke dragter uddeler aftenens program, blev naturligvis gennemfotograferet sammen med de prominente gæster. Som en bevinget tanke i stjernehimlen over jordens tag. Deroppe. Kastrup var i Columbus-kaos. Jeg selv, Poul Reumert, var indforskrevet for med Hans Hartvig Seedorfs malmfulde ord at tolke dåden og forædle receptionsstemningen. Men I, som på det første togt skal følge den nye bane, se jer vel omkring. Løft dine vinger, skønne sølvgrå fugl. Bær Nordens hilsen til det tomme øde.
Ivo flyver, starter i Kastrup, vender i Peking, skifter i Bryssel, lander i Boston, ind gennem tollen, ud gennem tollen, skidt med en stuksen, dollar i buksen, skulle til Aalborg, havner i Hamburg, tasken i Bangkok, frakken i Rio, hatten i Cairo, skoene i Oslo, handskerne kastet, ligger i Zürich. Ivo vi flyver, nogen vil til Nisa, andre til Pisa, slanke til Nürnberg, fede til Lundberg. Oh, oh, oh. I 1954 havde kun hver tiende dansker fået luftdåben. Priser